Så er der kaffe. Tak. Okay. Hvor lækkert. Så er der jordbærkage. Og... Så gav jeg suppen til mig bagefter, ikke? Vi har vist ikke lyst til suppen nu, ikke? Nej, med flødeskum. Nej, ja. Men kan du starte med bare at sige, hvad dit navn, bare en gang lige, hvad dit navn er? Ja, det kan jeg godt. Starter. Mit navn er Wilhelm Runz. Jeg blev født på en søndag. Det var mine forældre meget stolte af. Fordi at være søndagsbarn i Tyskland, det er altid noget, der vil begunstiget af skæbnen. Hvad jeg faktisk også er, synes jeg. Runz blev født i Kiel i 1926. Han arbejder i øjeblikket på en bog om sit liv og opvækst i Tyskland før, under og efter 2. verdenskrig. Jeg besøger ham i hjemmet i Sønderjylland for at tale om det liv, han har levet, og om rovdyret i mennesket. I denne 3. udsendelse følger vi Runz i årene 1944 til 45. Eftersom der både var krig og værnepligt, så skulle man tjene under et eller andet. Jeg havde meldt mig som officersaspirant til marinen. Vi havde marinetraditioner i familien. Min svoger, altså min søsters mand, han blev marineofficer, og vi havde fætre, der var marineofficer, og min far havde været marinesoldat under krigen osv. Vi havde altså en tradition for en forkærlighed, når man nu skulle være, eftersom der både var krig og at forsvare mit fædreland. Ja, jeg havde lært så meget i skolen, tysk kultur og så videre, var i den grad ikke besat af, men det havde præget mig. Der var noget, jeg havde at forsvare. Og jeg meldte mig til marinen, også fordi, at det var et sted, hvor jeg ikke kom i den forlegenhed, at jeg skulle udføre noget, som var altså belastende for resten af min dag. Det er derfor, jeg meldte mig, og så tradition personligt. Efter endt skolegang bliver Runz kadet i den tyske marine på skibet Hilfskreuzer Hansa, hjælpekrydser Hansa. Wilhelm Runz er i gang med at skrive en bog om sit liv. Jeg læser her fra side 371. Skibet. Skibet er gråt og har en vægt på ca. 22.000 ton og en meget stor og tyk skorsten. Det sejler langsomt, ca. 21 knob, har ingen pansring, har 8 15 cm kanoner skjult under klapper i skibssiderne. En enkelt træffer fra et fjendtligt skyts, en bombe eller en torpedo vil betyde, at de i alt 800 mand ombord vil opleve Østersøen allerede er isnende kold. Sammen med 13 bliver anbragt i et rum, der oprindeligt er hangar for et lille fly, hvis vinger kan klappes op. Der er smalle skabe, et til hver. Vi er nu i juledagene 1944, og Hansa er på vej mod nord gennem Storebælt. Ja. Jeg må lige fortælle, at vi kom fra Østpreussen. Og juleaften, den begik vi altså ud i Østersøen. Første juledag sejlede vi nordpå. Ordren, vi havde fået, var, vi skulle lede af malmbådene fra Narvik. Og sejlede altså nordpå. Der var altså en miserabel stemning ombord. Da vi havde fået det at vide, fordi så vidste vi var dødsdømte. Så snart vi kom til Skagerrak, så blev vi sænket af England. Der var ikke noget. Vi kunne ikke forsvare os. Og så videre. Det var altså en miserabel stemning. Og det var første juledag. Ikke? Vi sejlede gennem danske farvand. Min kammerat, han hed Wolfgang. Vi gik ombord og holdt udkig efter undervandsbåde, fordi aften i forvejen var vi nemlig blevet angrebet af en russisk undervandsbåd, der affyrede 3 torpedoer mod os juleaften. Og der var der kaptajn selv, der stod på broen og havde dirigeret skibet, ene motor tilbage, den anden frem, og så styret ikke, nød og næppe uden om de her 3 torpedoer. Men altså... De gik altså udenom. Vi kom til Fyns Hoved.
der kom der en meddelelse fra kaptajnen, an alle, det vil sige det hele besætningen. Han sagde, at vi har fået ordre til, at skibet skal ændre kurs, ikke nordpå, som det oprindeligt var meningen, men vi skal sejle til København. I aftenens løb vil vi lægge til ved Langelinie-kajen i København. Jeg gik vagt på agterdækket. Jeg kunne se, hvordan kurset ændredes. Ikke? Så strømvirvlerne fra skruerne, ikke? De gik i en anden retning. Man sejlede østpå igen. Ikke? Og ikke til Atlanterhavet, hvor havbunden, hvor havet var faktisk 700 meter dybt ud for norsk kyst, hvor der var vores fremtid næste dag, når englænderne kom og bombede os. Ikke? Jeg så en bil kommende på den svenske kyst, og det var lige, den havde ikke mørklægning, men sendte sin lyskaster lige sådan. Jeg følte mig oplyst. Det lyder måske sådan lidt højtravende eller inspireret af noget andet. Jeg følte mig oplyst af den her svenske bil. Og så fik jeg den, der er altså nogen i Europa, der kan tænde lyset. Det var første juledag, og jeg tror nok, det var ved 10-tiden. Den fornemmelse med lyset gennem Øresund. Og så næste morgen, der gik jeg op på dækket, og så jeg København, det vil sige mit første indtryk. Jeg lugtede København. At lugte en by, der ikke lugtede af det, som mit fædreland, som Tyskland lugtede af byerne. Svinemünde, vi kom fra. Det var krig, stank og lig og ildebrand. Ikke? Nu en by. Tænk, ved du, hvad den lugtede af? Af kaffe. Jeg ved ikke om det. Der må have været et kafferisteri i nærheden. Jeg ved, der var sikkert kaffeerstatning eller blanding og så videre. Men at lugte en... Nej. Jeg var chokeret, ikke? Sådan at sige. Vi havde jo ikke oplevet andet end destruerede byer, der stank af lig og ildebrand, ikke? Fra bombetogterne. Ikke? Vi ventede der også altså en by. Det var helt anderledes, som man ikke kendte. Jeg ikke kendte i overvis af den by. Så fik vi ordren til at tage paradetøj på. Det var første gang, vi havde det, fordi vi skulle marchere ud i byen. Vores division, som var på 100 mand. Pænt tøj, anden juledag, middagstid, cirka 1:00. Og jeg ser nogle folk, der kommer med nogle kagebakker. En mand, husker jeg ganske tydeligt, der var snevejr, og han gik meget forsigtigt for ikke at skulle skride, og han holdt på en kagebakke. Nå, tænkte jeg, det kan altså ske, at voksne mænd i den alder, en som han, ikke indkaldt i civil, og går om søndagen med en kagebakke. De siger, hvad er det for en verden, ikke? Det virkede på en eller anden måde uforståeligt for mig, at det kunne lade sig gøre. Det er anden juledag, så vi skal marchere til Københavns Domkirke. Det er bidende koldt og fugtigt i luften. De første danskere, jeg ser på gaden, går med vinterfrakke og opslået krave. Vi marcherer med blå uniform, halsterklæde og åbne næsebor forbi et konditori. Det holder ikke blot åbent, men har også varer. En af officererne går op ad trappen og ind i kirken. Da han kommer ud, så han kasketten på igen og siger, at vi ikke kan komme ind nu. Der er gudstjeneste, og den vil vare cirka en halv time endnu. Soldater er vant til at kunne vente. Vi venter og får lov til at stå og slå ud med armene. Det var koldt lang tid. Vi stod og slog armene, fik vi lavet dispensation for. Det gør soldaterne ellers ikke ombord
hos os, at de måtte slå ud med, men det var så koldt. Og der så jeg altså murværket på husene før. Det var ikke blevet repareret i lang tid. Der var sprækker, hvor der kunne opholde sig et eller andet skjul levende i disse her sprækker med mos omkring. De skulle naturligvis repareres, men det var en anden form af ødelæggelse af destruktion, end jeg kendte fra de byer, jeg kom fra, havde set, inden jeg kom til København. Der var noget, der var sket, hvad naturen havde forårsaget. Ikke krigen. Man kunne mærke den forskel. Der var noget, der stak mig noget så, noget så intensivt, som jeg ikke havde oplevet før. Byen forekommer, eller den lille bitte del af byen, som jeg havde set, disse her huse der var noget erotisk over denne by, fordi den var så anderledes. Jeg kan ikke beskrive det på anden måde. Det var, Vi kom ind i kirken, og så ville vi gerne, fordi det var en juledag, ville vi gerne høre noget julemusik. Hvor en af vores officerer spurgte, om vi ikke kunne få noget julemusik, for nu var gudstjenesten forbi. Han gik op til organisten og spurgte, om man kunne spille for os. Organisten sagde, nej, det kan jeg ikke lade sig gøre. Jeg må ikke spille gudstjenesten, når vi... når der ikke er gudstjenesten mere, ikke, så må jeg ikke spille på orgel. Men han måtte øve sig. Så det var altså imødekommende. Og så øvede han sig på julesangene. Og julesangene har, tyske og danske julesange, de har meget lignende melodier, eller de samme melodier. Så han spillede det, han havde i hovedet, danske julesange, og vi sang tyske julesange. Ikke? Da vi var færdige, gik vi, sagde tak. Han fik vist nogle cigaretter, kunne stå uden der, kirkebetjenten. Og så stillede vi op, og så var det et andet sted, vi skulle hen og besøge. Vi skulle ned til biblioteket. Og biblioteket, undervejs var det Wolfgang, min kammerat. Han havde været der før, han kendte København, og vi marcherede forbi lureblæserne. Og så grinte Wolfgang, vi gik i samme geled, han fortalte mig om københavnerne, siger, de fortæller hinanden vittighed om lureblæserne deroppe. De var irrede, ikke? Men var stumme. De holdt på deres lurer, men var stumme. Der var ingen, der havde hørt dem spille indtil nu, men de står også og sagde, venter, indtil de kan komme i gang med at spille på deres lurer, blæse på deres lurer. Og det, der forhindrede dem i, eller den ordre, de havde faktisk fået af guderne, pokker ved, I må først blæse på luren, når der går en jomfru forbi. Og det var åbenbart ikke sket før, så derfor var de stumme og stadigvæk stumme. Oh, my sweet Lorraine, just my joy. I'm as happy as a baby boy with a number of brand new toys. When I'm with my sweet Lorraine, a pair of eyes that are bluer than the summer sky. When you see them, you will realize why I love my sweet Lorraine. Nå, vi grinte forbi Tivoli. Vi gik ind i biblioteket, og der skulle officererne, de skulle aflevere deres officersdolke. Fik de sagt i garderoben, fordi de måtte ikke gå med våben ind på museet.
Og det var også noget meget mærkeligt noget, at officerer blev opfordret af en garderobebetjent, at de skulle aflevere deres våben, ikke? Og det har man jo ikke set før. Nå, det kan altså også ske i det her land. Og der fik jeg en fornemmelse, et ord, der vist nok ikke findes i sproget, men det var en fornemmelse, jeg har ganske vist set det også andre steder, men en fornemmelse af noget, som jeg ikke kendte, og det var civiliteten. Det her, altså verden kan åbenbart også styres, ikke totalt fra førerstaten, men et samfund åbenbart, der styrer sig selv på en måde, som jeg ikke forstår, som jeg ikke kan betegne med andet end en oplevelse af civiliteten den 2. juledag 1944 i København. Tre dage gik, der indfandt sig faktisk en kagemand på kajen. Og han solgte kager til os. Og jeg tænkte, ja. 4 cigaretter, en marcipankage. Hver morgen stod han der med sin varevogn, tre rækker med kager, og da vi ikke kendte noget til søde varer, ikke sandt, stormer vi ned. Og 2 cigaretter, en marcipankage. Tredje dagen hvor vi skal sejle nordpå, har tøvejr. Der er ikke noget særligt på dagsplanen. Roxymanden er der igen. Udbuddet omfatter nu, foruden de kendte Roxy-kager, æg, smør og spegepølse. Til middagsappel på fordækket meddeler kaptajn Gade, førsteofficeren, at vi skal blive her i havnen yderligere en uge, det vil sige til efter nytår, og at vi skal fortsætte med uddannelsen, der fører frem til søkadetprøven. Næste aften noget uventet og generende skabskontrol. Tür auf, lyder kommandoen til den første. Meningen er, at han skal lukke sin skabsdør op. Den første er Lutz, hvis skab er ved siden af mit. Da jeg er nummer 2, får jeg fuldt indblik i hans skab. Luk op, det betød, at skabsdørene skulle lukkes op. Jeg havde ikke nogen billede på skabsdøren. Andre havde kærester, eller hvad det nu var, sat op, og så jeg pludselig et billede af en person, som jeg mente, jeg kendte at have set før. En mand med briller. Det var en person, som man kunne genkende. Og vedkommende havde skrevet, meinem lieben Neffen Lutz, min kære nevø Lutz, dein onkel Heinrich. Personen viste sig at være den mest frygtede person i hele Europa, der hvor tyske soldater var. I hele Tyskland. Dein onkel Heinrich var Heinrich Himmler selv. Næste morgen undervejs til Roxymanden ser jeg Lutz alene. Jeg går lige til sagen. Ham der på din skabsdør, er han, ja, min onkel, fra min mors side. Lutz fortæller, at de kommer sammen til fester i familien. Fotoet der i skabet er en fødselsdagsgave for onkel Heinrich. Hvorfor du da ikke gå til SS? Din onkel kunne da sagtens skaffe dig en topkarriere. For første gang ser jeg Lutz grine højt, og alt andet end systemtro hører jeg ham sige med Berliner jargon. Sagde han. Tror du, jeg er lebensmyde? Tror du, jeg virkelig er træt af dage? Hvorfor tror du, jeg er her? Om sabotørerne her i byen ved det? Det spørgsmål beholder jeg for mig selv.
Da vi var kommet til 3. maj, ombord på skibet, ikke? Ved middagstid, det var om formiddag, der ville vi kaldt op til vagten, en kammerat og mig. Vi skulle gå hen til bådsiden, hvor pinassen fra skibet blev sat i vand. Vi skulle gå ombord over en Jakobstige og skulle vente, at der kom noget gods med skibskran blev placeret på den her barkasse, og den skulle fragte et eller andet sted uden for København. Kranen blev sat i gang, og der hang en kasse, blev firet langsomt ned på båden, og vi skulle bare sætte den på plads. Mystisk ting. Og der kom så mange kasser, en efterhånden, der var noget i 20, at den ikke kunne tage mere, og at båden, pinassen, var ved at tage vand ind. Vi sejlede ud af havnen fra Langelinje over til 3 Kroner. Der skulle vi, os to og 2 fra stambesætning, vi skulle slæbe kasserne en efter en op og sætte dem i noget, der kunne ligne kassemat, en slags fæstningsrum på 3 Kroner. Da vi sejlede tilbage til skibet, så var det minsanden, var det en ladning til. Samme kasser, samme måde, samme størrelse. Så krassede vi der. Undervejs var vi jo blevet nysgerrige. Vi skrabede indpakningen, den neutrale indpakning, skrabede vi op, og så minsanden. Besætternes guld var det cigaretter. 2 skibslandinger, 1 kubikmeter store kasser. 50 stykker måtte være i alt. De skulle sejles til 3 Kroner. Jeg husker cigaretmærkerne. Det var Remsmar 6, og det var Virginia tobak. Det var de mest eftertragtede i København. Og tyrkisk tobak, som jeg åbenbart havde fået fra Grækenland, de hed Kosmos Kedive. De kostede på det sorte marked, kostede 1 krone mindre, eller jeg blev solgt for 1 krone mindre. De blev altså sejlet derhen. Ikke nok med det. En 3. ladning varer skulle transporteres ud til 3 Kroner. De var let at identificere. Det var flasker. De var tunge. Båden gik lige så hurtigt ned. Han her sagt, at var ved at tage vand ned, ligesom med de 2 andre. De fine spirituoser, hvis navn jeg aldrig har hørt før, de blev sejlet ud. Så i alt 2 store bådslandinger med cigaretter og de mest eksotiske sprutmærker ud til 3 Kroner. Blev sat i et rum, der lignede et fæstningsrum. Ingen mennesker. Der må have været en af en adressat. Tyskerne kan de jo ikke have været, fordi de har bare beholdt det. Ja, det må være nogen fra dansk side, der har modtaget den. Min formodning er, at det var liggepenge for den tid, de 4 måneder, vi havde ligget i København. Da Himmler var i København, må han have aftalt med nogen, om det er modstandsbevægelsen, eller hvem det var. Lad os ligge i fred, indtil det hele er overstået. Så må I bestemme en betaling, hvad vi skal betale i liggepenge, som hvert andet skib skal, når det ligger i fremmede havne. Og det forestiller jeg mig, at det var de liggepenge til den, der kunne modtage noget. After you gone, and let me cry, baby. After you gone, no use tonight. You'll be blue, you'll be sad. You miss the spell, baby, that you ever had. There'll come a time, not to don't forget it. There'll come a time. Den aftale, som med nevøen
plus at der ikke skete noget med skibet. Altså, det skulle jo lægges en eller anden betaling for. Kan det ikke tænkes, at Lutzes mor har henvendt sig til sin bror, eller hvem det nu var, i hvert fald til Heinrich Himmler. Du, min søn, han skal altså ikke offres for det skidt, som du selv er blandet ind i, ikke? Det skal du altså sørge for, at du får ham anbragt et eller andet sted, hvor han kan slippe ud af det der. Og det kræver naturligvis en aftale med det sted, ikke? Og det eneste sted, hvor det praktisk kunne være, det var i København. Det var en lang linje i København. Og der var der altså der mener jeg altså, at disse cigaretter kom med i billedet. Betaling for, at vi kunne ligge i fred. Betaling for, at Lutz, hans nevø, blev reddet. Han faldt i Berlin. Okay. Ja, og det mærkte, senere fik vi at vide, at de sidste soldater, dem der fører bunkerne i Berlin, det var danske og norske soldater. Tyskerne var stukket af. Nu koger lige de her pølser, ikke? Ja, på stolen. Ja, okay, den skal stå. Ja. Og hvad var det, du sagde med de her pølser? Hvad var det for nogen? Frankfurter hedder de. Og de er lavet her i byen? Eller? Hos en slagter i en lille by her på Als. Fornemt. Ja. Så vi har sende op til sådan noget. Ja, her. Nå, men fortsat i København. Der hørte jeg altså, hvad der var sket med der fyre, ikke? Har vi noget rugbrød? Ja. Næste morgen... I fik bare at vide, at han var død, og så... Ja, det fik vi over radio. Det fik vi at vide, ikke? Fra før hovedkvarteret i Berlin, at føreren var død. Og så fra nu af, fra dette øjeblik, er det forbudt at bruge Hitlerhilsen, Heilhilsen, at hilse med Heil. Okay, det måtte man ikke. Nej, det var blindt forbudt. Nå, ja. Altså, vi skal have det her pålæg med ind. Ja. Nej, så har du krydderfedt. Det sagde jeg nemlig. Krydderfedt? Ja. Nej, det er sådan noget... Ja, det er krydderfedt. Nå. Ja. Godt. Og det er ved at koge det her til pølserne? Ja, fint. Et skib ligger ved kajen. Det er en regulær fragtbåd. Vi skal gøre klar til arbejdsindsats. I arbejdstøj og gasmaske. Vi får udleveret tynde gummihandsker, der efter brug skal lægge sin tynde på kajen for at destrueres. Fragtbåden har et stort rødt kors malet på siden. Der går en oppe på dækket og siger, at det er et lazaretskib. Hvor længe har de været undervejs, spørger vi. Det ved de ikke præcis. Måske 5, måske 7 dage. Og hvad har I i lasten? Soldater. Sårede. De skal op nu. De ligger i laderummene, siger han. Vi er parate og har fundet et par borgere. Vi spørger, hvor trappen er henne. Trappen? Det er et fragtskib. Der er ikke nogen trappe ned til bunden. I skal ned med skibskranen på en palle. De 2 kammerater og jeg, vi skulle fires ned til allernederste dæk. Det vil sige helt i bunden af skibet. Langsomt forsvandt altså Københavns himmel over os, som vi kunne se det her blå, et blåt hul, som blev mindre og mindre. Vi hørte en megafon oppefra med den ordre: de levende først.
Vi var altså indstillet på, det vi ville finde ned i skibsbunden, det var, Gud, pas på pølserne. De koger. Nej, det går nok. At vi skulle, de mennesker, eller ja, dem, der lå dernede, jeg tør næsten ikke kalde dem mennesker, fordi det var, ja, vi skulle altså først kigge, om der var levende, og om der var noget, der var i live endnu, dem, der lå dernede. På vej ned skulle vi forbi de andre dæk, hvor der også lå soldater, ikke? Og så vi her og der, så vi, at der er nogen, da de endelig fik at vide, havde fået at vide, der var ikke nogen hos dem, der fik at vide, at de var kommet i havn, så vink, og de så også komme ned, nu var der redning eller sådan noget undervejs. Så rakte de armen op og råbte, Wasser, vand, fordi de var tørstige, blodtab og alt det der, ikke? Ja, det var altså et redselsvej ned, og vi stod der med gasmasker. Jeg ved ikke, hvem kammeraterne var, fordi de kunne ikke se. Vi stod som 2 hunde over for hinanden, mens vi blev firet ned. Da vi kom til bunden, kun en tanke, forhåbentlig kommer vi også op igen, ikke? Vi havde en borger med, så til dem. Og nærmest lå et menneske i uniform. Ja, et menneske. Jeg ved, og nogle kropsdele, det lå dem. Jeg ved ikke, om det hang fast, eller hvad for noget. Ingen forbinding, kun pakket ind, i stedet for forbinding, i avispapir. I partiavisene, fordi der var jo ikke andre aviser. Der er avisfan, så kiggede jeg efter, hvad det var for en avis. Det var Völkischer Beobachter. Tænk soldater, der kom fra fronten. I dagevis undervejs, liggende i bunden af en fragtbåd. Jeg ved ikke, og dækket til, og med aviser, partiaviser som forbinding, Völkischer Beobachter, blod om båden. Her fik vi det ganske konkret, altså blod, ikke selv. Og stod der og skulle lægge ham på borgen. Sagde ikke et ord. Jeg vidste det. Var det levende eller død, vidste jeg ikke. Skulle bare op. Ja, og så havde vi ham på pallen, og vi stiller os til ham til borgen, og så blev vi langsomt hejset op. Stadigvæk under gasmasken, ikke? Ja. Hvor de enkelte kom til, aner jeg ikke. Jeg ved bare, at der uden for København er vist nok en Nu koger pølserne meget voldsomt. Der var sådan 10.000 tyske soldater døde, og flygtninge døde, der var kommet østfra, ikke? 10.000 ligger uden for København på en kirkegård. Der er ingen danske frivillige, der havde forsvaret Hitler, der ligger der. Fordi de ligger nemlig fordelt rundt omkring i Tyskland, også i Berlin. Når de kæmpede, det er danske soldater, når det er frivillige, det var Division Viking, SS-Division Viking, når de ikke kom tilbage efter krigen til Danmark, og de kæmpede så hårdt, forsvare Hitlers hovedkvarter med den energi og med den tapperhed, efter at tyskerne var stået af, fordi de vidste, hvad der blomstrede, når de kom hjem. Så jeg kunne lige så godt forsvare det nordiske, vikingagtige rige, der Hitlers førerbunker, ikke? Mm. Vi må passe på pølser. Ja, lad os lige tage det. Ja.
i gang med det, men det var noget, du selv kom lidt ind på. Du talte om, at... Altså, jeg vil ikke sige, du kom i gang med at fortælle om årsagerne til krigen, og hvordan der var nogle arketypiske ting i mennesket, som kunne gøre. Kan du prøve måske, kan du selv ligesom komme i gang med det omkring? Altså, det handlede lidt om det her med, at man appellerede lidt til nogle ting med at uddelegere arbejde, for eksempel, og så folk selv gjorde det, og nogle arketypiske ting. Det fik vi nemlig det var, mens jeg gik i skole i Kiel endnu, og der så jeg på et gadehjørne, der står der en mand i civiltøj. Og det var i og for sig var det meget mærkeligt, ikke sådan, mænd i civiltøj, ikke sådan, nyt tøj så det ud til. Jeg kommer nærmere og ser, det er min bedste kammerat fra, en af mine gode kammerater fra strandlivet. Han siger, mens Helmut siger til ham, er det dig? Ja, så han er på orlov. Han har fået orlov fra Østfronten. Jeg siger, hvordan står det til ved Østfronten? Og så siger han, skal jeg vise dig nogle billeder? Det første billede, han viser, det er et træ. Det var en kvinde, man havde hængt. Sig mig, hvad er det? Ja, det er et kvindemenneske, en russisk kvindelig kommissær. Hende har vi hængt. Bare lad hende dingle der. Ikke andet, bare sådan uden noget om halsen. Nå, sagde jeg. Altså sådan noget, det vil jeg ikke være med til. Det kunne jeg aldrig få mig til. Nå, siger Helmut, aldrig. Det havde jeg også troet. Du ved ikke, hvad du kan få dig selv til. Du er fuldstændig uden for normale rammer. Og så er der en anden ting. Du skal ikke tro, at du kan sige, jeg vil ikke have med det at gøre det, I gør her. Nå, vil de så sige, så vil du måske overleve senere hen og sige, det er de andre, der har gjort det. Det er ikke mig. Jeg trækker fribillet. Niks. Så skal du se, så lever du ikke længe. Så bliver det skudt af dine egne, hvis du ikke er med i det der. Og så siger jeg, men det må da være forfærdeligt at opleve det der med kvinden. Så ja, men så er det en anden ting. Der kan ske, at du ovenikøbet får lyst til det. Jeg siger, hvad? Ja. Du kan, når du ser sådan en kvinde der med hovedet ned og dingler der, du kan mærke det mellem benene. And the gloaming by the fireside, with you I'll be content. And the gloaming by the fireside, the hours will be well spent. We'll say our hopes and dreams, dear, like pictures in the fire, finding and its dreams, dear, our heart delight. Hvis et system altså udnytter disse negative ting, som jeg også har oplevet hos ham, hos Helmut der, ikke? Når de kører videre, uden at man lægger mærke til det, at terroren ikke er kommanderet, men at terroren kommer indefra, ikke? Uden at man ved det. Man siger, nå ja, bare sådan er det, sådan er vi åbenbart, ikke? Og hvis det bliver politisk udnyttet, det er den ene krigsforbrydelse for mig. Skål. Skål. Ja, det skal man også komme til. Og terroren er baseret ikke på på terrorindlæring, men på en mobilisering af nogle egenskaber i mennesket, som jeg altså vil kalde noget arketypisk. Det er fælles for alle, men man ved bare ikke, de er der. Der skal nogen til at vække dem. Hitler sagde selv, de unge skal opdrages. Jeg vil opdrage de unge til, at folk bliver bange for dem. Rovdyret skal vækkes i de unge, så at alle får angst for dem. Rovdyret skal vækkes
det betyder der ikke andet end, at ved, at der er et rovdyr i mennesket, hvis det ikke var det, så behøver det ikke væk dem. Man kunne altså basere diktaturet på noget, som man vidste, der var. Nu gælder det altså om at få det vækket til live på et eller andet sted, så at det kan bruges til det mål, man havde. Politisk set, eller i krig, eller hvad det var for noget. Ikke? Jeg ved ikke, om det er nok, men... Altså, jo, det synes jeg faktisk. Ja, bare lige at skitsere, hvordan det var. Ikke? Der var du altså faktisk hjælpeløs. Ikke? Så vidste man også, hvordan folk reagerede i den situation. Og det var den Helmut, jeg kunne slet ikke gentage ham igen. For det første, at han sagde, du siger, du kan ikke, du vil ikke være med til den slags ting. Du skal se. For det første er de andre, der siger til dig, vi skal nok få dig til at være med. Ikke? Og så vidste han, hvad det betød, ikke? At han nemlig kunne få en kugle i nakken. Eller, og så sagde han det sidste, du aner ikke, hvad der sker med dig. Men, mens du ser en kvinde hænge der, ikke? Og del og sprætte i lang tid, du begynder at kunne lide at se på hende. Ja. Hvor skal man vide det fra på forhånd? Pludselig er du inde i det. Og nu kommer nemlig det fortvivlende efter krigen. Nogle af disse soldater, hvad de har oplevet på fronten, de har oplevet, at der er noget, der er blevet vagt i dem, som de ikke vidste, de havde. Dyret i mennesket. Og det var faktisk de vil aldrig finde på at begå den slags ting selv. Det begår de kun i kammeratskab, i fællesskabet. Ikke? Der kan mobilisere det her fælles adfærd mod mennesker, og oven i købet vil kunne lide det. Nu kommer det altså. Krigen er forbi. Soldaterne kommer hjem. Og børnene, de spørger, far, hvad har du egentlig været med til under krigen? Hvad har du lavet? Hvor har du været hen? Kan en far, der har set meget, der har oplevet meget, eventuelt har været med til noget, gå hen og fortælle sine børn, det har jeg været med til, og det har jeg lavet. Som for eksempel den oplevelse, jeg fik fortalt af Helmut. Er der nogen af de medvirkende, der går hen og fortæller deres børn det efter krigen? De kan ikke fortælle noget, fordi de har befundet sig i en tilstand, som ikke var dem, og som deres børn aldrig vil kunne acceptere. Deres forældre har været med. For disse forhold, de afledte faktisk en forældregeneration, der var stumme over for deres børn. Og disse børn, de siger, hvad kan den have de gamle egentlig lavet? Det må der have været noget, når de ikke engang vil snakke om det. Og rent praktisk skal de sidder ved middagsbordet eller aftensmad, eller hvad for noget, så nu kære børn, nu skal jeg fortælle jer, hvad jeg lavede under krigen. Er det da umuligt? Med andre ord, de kan ikke sige noget om den krig, de har været med til. Det var en stum generation, og denne generation var faktisk 64 generation, eller 68 generation, der gjorde oprør mod deres egne forældre. Fordi de var stumme, der var altså en verden imellem dem, som de ikke kunne, med grænser, som de ikke kunne fornemme, men som de heller ikke kunne nedbryde. Så derfor sad den ene gruppe forældregeneration, de sad der og måtte være stumme, kunne ikke være, og børnene var der og ville noget at vide, fik ikke noget at vidste ikke noget, kunne ikke forstå det, går oprør, 68 oprør i Tyskland. And the woman by the fireside was
En stemme i højtaleren. Kadetterne Wilhelm Runds og Lothar Reh til vagten på dækket. Vi kigger på hinanden, tager kasketterne på og går over. Ved telefonskabet ved siden af skibsklokken står førsteofficeren, kaptajn Gade. Han siger, da vi kommer og melder os. Om 20 minutter står de her igen i blå udgangsuniform. De skal udføre en ordre inde i byen. Forstået? Jawohl, herre kaptajn. Tilbage ved vagten og i udgangsuniform får vi besked, at vi skal melde os ved kaptajn Gades kahyt. Han ser på sit armbåndsur. Klokken er nu 12:30. De kan sagtens nå det. Ved de, hvor Kål Bjørnsens gade er? Det ved vi ikke præcis, siger vi. På et bykort finder vi gaden, og han siger nummeret på huset. På 4. sal til højre skal vi udføre ordren. Han går ind i sit rum, hvor der i en lænestol med blomsterbetræk står en rødbrun håndkuffert af skind og med blank lås. Han giver os en forseglet konvolut og kufferten. Så mine herrer, disse 2 ting giver de til en dame, Frau Sørensen, der vil lukke op for dem. De skal ikke gøre andet end at sige, Bitte, dieses ist von Kaptajn Gade. Sie wissen, was es sich handelt. Til fru Sørensen, de ved, hvad det drejer sig om. Jawohl, herre kaptajn, siger vi og bekræfter, at vi har forstået. Lige da vi kommer ned på kajen, begynder vi at løbe. Fra skibet skal det se ud, som om vi har travlt. Klokken 15:10 skal skibet stå til søs. Det skal nås. Nu lukker vi gadedøren op til huset, hvor Frau Sørensen skal bo på 4. sal til højre, som kaptajn Gade har sagt. Der høres ingen lyd i huset. Jeg banker på. Første bank, der sker ikke noget. Jeg prøver en gang mere, og så går døren op. Der står en kvinde i cotton coat med lyst hår. Hun tager sig til halsen, da hun ser os. Guten Tag, vi skal hilse fra herr kaptajn Gade, siger jeg og giver damen den forseglede konvolut, og Lothar overrækker kufferten. Sie wissen, was es sich handelt. Hun tager begge dele til sig, uden at sige andet end grüßen Sie. Vi løber ned ad trappen. Man skal helst ikke opdage os. På Rådhuspladsen har pølsemanden i dag drejet sin vogn, så den er åben mod restauranten Lille Hornblæser. Han drejer den altid efter vinden, så den er åben til læ. Han er en rigtig pølsemand. Vi bestiller hver et par røde Steff Holberg. Jeg beder om rigeligt sennep. Jeg elsker sennep. Mens vi spiser og holder papirserviet nederst omkring pølsen, opdager noget, jeg ikke har lagt mærke til på vej hen til Frau Sørensen. Næsten alle folk har armbind på. Et rødt og hvidt armbind. Jeg spørger pølsemanden, hvorfor de gør det. Han forklarer, at Tyskland har kapituleret, og at folk nu vil vise, at de er frihedskæmpere. Han viser os sit eget armbind, som han har liggende i en æske. Jeg undrer mig over, at der er så mange frihedskæmpere. Det har han, pølsemanden, denne forklaring på. I dag har alle danskere været frihedskæmpere. Jeg tager så meget sennep, at jeg får tårer i øjnene. Vi betaler kontant. Vi får nok ikke brug for kroner mere. Vi giver pølsemanden hver en cigaret i drikkepenge. Dem gemmer han under bordet. Ned mod Nytorv bliver der færre armbind i gadebilledet. Her er der også en pølsevogn. Vi bliver enige om at prøve en enkelt mere. Vi ved, at dette er vores sidste pølse i Danmark. Now it's your turn to cry over me. Every road ends a turning. It's one thing in your love.
little bit truer. I cried for you. Now it's your turn to cry over me. What a fool I used to be. Now I found you I just a little bit bluer. I found the heart just a little bit bluer. I cried for you. Now it's your turn to cry for me. Vi hørte Inge-Lise Rune synge I Cried For You, indspillet i København 1942. Udsendelsen var tilrettelagt og optaget af Jesper Henriksen. Montage og mix Kim G. Hansen. I seriens 3 udsendelser blev der læst op fra Wilhelm Runds manuskript Scener fra en tid med Tyskland. Radio 24/7 Dokumentars redaktion vil gerne rette en dybfølt tak til Wilhelm Runds for at dele sit manuskript og sine minder med os og lytterne.